Øhm, jeg er et sted i mit liv lige nu, hvor jeg er ekstremt sårbar. Ekstremt sårbar. Jeg står og skal flytte. Og det er det liv, jeg siger farvel til efter 7 år her fra Jørgen Glervins Vej, hvor jeg har boet efter jeg forlod min eksmand. Og så rydder jeg op, og jeg har faktisk fundet selv min eksmands dåbsattest og vores vielsesattest, ejerpantebrev og hvad jeg ellers har. Men værst af alt og bedst af alt og det smukkeste af alt. Jeg har lært meget på de 7 år, og jeg ved, jeg har en ekstrem klog søster. Ekstrem klog søster. Og hun er fantastisk. Og jeg er ked af det lige nu. Jeg har grædt. Jeg er mega ked af det. Både i glæde og i sorg. Jeg forlod min mand på grund af vold, hvilket jeg har sagt. Jeg står selv med flytning, og jeg har haft nogle gode venner til at hjælpe mig, og mine børn har også hjulpet mig en enkelt dag eller 2. Jeg har lige hentet min yngste søn i lufthavnen, og jeg er ved at rydde op i alle de her papirer. Og så finder jeg det smukkeste brev fra min søster, fra min fars fødselsdag. Og det rammer mig totalt. Og det har jeg brug for at dele med jer. Så det kommer i mit næste opslag lige om 2 sekunder.